De fleste af os, vi er ret gode til at få øje på det, der ikke virker. Problemerne, manglerne, det der er svært. Men hvad nu hvis det er det, der spænder ben for udvikling? En af grundtankerne i KRAP er ressourcefokus. Og det betyder helt enkelt, at vi leder efter det, der virker, før vi forsøger at fikse det, der ikke gør. Det betyder ikke, at vi ignorerer problemer, men vi møder dem på en anden måde. Vi spørger, hvad kan personen allerede? Hvad lykkes? Bare lidt? Hvad virker? Som vi kan gøre mere af? Det er et ressourcefokus. Forestil dig en borger, der har mistet troen på sig selv. Og hvis vi kun taler om det, der er svært, så får vi mere af det samme. Men hvis vi begynder at få øje på de små successer, de små interesser, erfaringer, det der faktisk fungerer, så sker der noget. Motivationen kommer til at vokse, troen på egen evner begynder at komme tilbage. Som sagt er ressourcefokus stor i KRAP, og vi bruger ressourceblomsten som et skema i refleksioner og i samtale med borgere. Og hvis du vil læse mere om ressourceblomsten, så kig ind på krapdanmark.dk og find den under download. Der står også en beskrivelse af den. Hvis du har erfaring med det her ressourcefokus, eller måske endda med ressourceblomsten, så kom også gerne med en kommentar. Tak.